Hallo, jeg er Jesse Rano, og velkommen tilbage til Rynkebo. Yeah! Nu skal I bare prøve at se her. Jeg har nemlig fået lavet en masse, hvis jeg lige kan ramme de rigtige knapper på det her. Vores mega awesome base. Nej, det er den ikke endnu. Men jeg har altså fået lavet en masse på det her. Jeg har fået smækket min seng op her, og jeg har fået smækket min kiste op her med alle de ting, som vi nu skal bruge. Furnace, crafting table. Jeg har fået hængt et par, de er færdige, dem her cocoa beans. Kan vi lige hænge op igen her. Sådan her, det er vigtigt. Vi har desværre ikke, jeg mener ikke, vi har Torturino med. Vi har ikke sådan nogle OP-ting med i den her sæson, som vi havde sidst. Et eller andet sted er det skidt, og et eller andet sted er det jo super godt, fordi så kræver det altså, at man lige tænker sig en lille smule om, når man laver sådan nogle ting her. Sådan, nu har vi cocoa beans, nu smider vi lige herind, sådan her. Og prøv at se her, jeg har lavet et skilt her, hvor der står Jason Rano. Det var Slice, der gammel her, vi havde et skilt op med, der hvor vi nu bygger. Og nu har jeg sat et skilt op her, der står også et skilt dernede, hvor der står Jason Rano på. Herover oppe ved vores base, det er altså meningen, der skal vække op her på et eller andet tidspunkt. Jeg tror lige, vi udvider den en enkelt hele vejen rundt, fordi så er det altså så er det her plads, vi har. Der tænker jeg er super fint, så skal der vække på og en eller anden form for tag, som går ind til træet her. Jeg tror, det bliver super, super hyggeligt det her. Herover. Der skal vi have en farm på os her. Jeg har gjort en lille smule klar. Og det er altså ret vigtigt, at vi snart får lavet den her farm. Åh nej, nu går stationen op, eller går den ned? Åh nej, den går ned. Okay, det er altså vigtigt, at vi lige får lavet den her farm snart, fordi jeg har ikke særlig meget mad. Jeg har de her 18 stykker, de her forkød her, eller hvad det er. Og det er det. That's it. Det er simpelthen ikke særlig meget mad. Så vi skal have sat en farm op her. Jeg tænker lidt, vi skal have noget hvide. Lige til at starte med, bare vide, fordi så kan vi altid, vi kan bygge nogle brød. Men vi skal altså bruge en spand, så jeg mangler lidt jern, for jeg har kun 2 stykker jern. Jeg mangler lige 1 stykke jern. Og så skal vi lige, vi kunne faktisk godt tage over til spawn på et tidspunkt, og se om der er noget derom. Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror det bedste, vi kan gøre, det er at gå ned og mine. Nu kan vi lige sove her. Sådan der. Gud skal lov, at det ikke er Blood Moon. Sådan her. Når vi lige vågner igen, så kan vi lige prøve at gå ned og mine, fordi, jeg mener, vi kunne bygge nogle flere fakler. Vi kan lige prøve at tage stickies med ned. Vi kan lige prøve at tage lidt mere af det her ned. Vi tager bare lige halvdelen. Og halvdelen af kullet. Vi kan lige prøve at lave nogle flere fakler, fordi det var problemet sidst, at vi ikke havde nogen fakler. Kan I huske det? Det var, vi rendte rundt nede, hvor der var ret mørkt. Vi laver lige nogle ekstra fakler her. Og fik vist lavet masser af det her. Vi laver lige en masse fakler. Vi skal bruge dem. Så bare roligt. Sådan her. Vi skal nok finde masser af kul. Vi skal lige se, om vi ikke havde et svær. Hvor pokker gjorde jeg med et svær? Nå, det var her. Svær og hakke og skovl. Øksen, den kan vi godt lade være heroppe. Så jeg har kun 2 stykker jern. Det er altså ikke lige helt nok til det, vi skal bruge her. Så jeg tænker lidt. Ja, vi skal ned og mine. Det bliver vi simpelthen nødt til. Jeg skal lige sætte det her op, som det plejer at være. Sådan her, for ellers kan jeg ikke finde ud af det. Sådan der, og så fraklerne, de kan stå der. Havde jeg ikke ekstra sten eller sådan? Jeg bygger lige en. Jeg tror lige, jeg bygger en ekstra hakke. Bare lige for en sikkerheds skyld, fordi hvis den her den breaker, og det gør den helt sikkert, den breaker den sikkert, når vi er dernede, så er vi altså en lille smule på den. Så kan vi ikke rigtig mine sådan her. Jeg kan godt lide at vane mine. Ej, ved du hvad, skulle vi ikke bare lave? 7, vi skal lige have en mere her. 8. Ved du hvad, vi laver lige det vi kan, fordi når vi nu vane miner, eller bruger det der overexcavation, eller hvad det hedder, så bruger vi altså et par hakker, så nu laver jeg lige sådan her. Nu kan vi bruge dem her i vildskab dernede. Jeg skal bare lige sørge for at gemme en. Det er nok en god idé. Sådan her. Vi tager lige noget træ med ned. Vi tager lige noget sten. Det får vi nok med os af dernede. Så nogle sticks med dernede. Sådan der. Så kan vi altid bygge en ekstra. Så er vi klar. Så er vi good to go. Serrano, det var også på tide. Prøv at se, at vi går ned her. Nå ja, jeg har fået lavet stige hele vejen op her. Det er super, super nice. Jeg tror også, at det bliver mega godt at bo her. Og så prøv lige at se her. Jo, det ved jeg ikke, om I lader mærke til. Prøv at se her. Jeg har fået støvler på. Et par røde læderstøvler. Er det ikke bare super fede? Vi skal have noget mere tøj på et tidspunkt. Jeg har ingen armer. Det slog mig lige, da jeg så sidste episode her. Jeg har ingen armer. Det dur jo slet ikke. Hvad er det, der sagde sådan? Okay. Prøv at se. Vi prøver at gå herned. Jeg mener, at det var. Var det måske den forkerte vej? Nej, det er lidt skidt det her. Vi tror lige, vi går den rigtige vej ned. Bare lige for en god ordens skyld. Det var altså herovre. Det, vi kan lige så godt vende os til det. På et eller andet tidspunkt skal jeg lige have levelet noget af alt det her ud, sådan så vi kan gå den rigtige vej ned til tingene. Var det ikke her, jeg havde en nedgang til det her? Det kan det i hvert fald blive. Sådan her. Næ. Var det ikke hernede? Var det ikke hernede? Jeg synes, det var hernede, vi havde en mine eller andet sted. Var det ikke hernede, jeg var i gang? Goddammit, Serrano. Take you lige together. Prøv lige at se her. Jeg mener altså. Nå, men hvad, det er også fuldstændig lige meget. Vi laver da bare en ny mine, og vi kan gå herned. Vi kan gå herned, så kan vi starte en ny mine. Det gør vi da bare. Ingen problemer.
selvom det er lidt skidt. Jeg havde faktisk gang i en mine et eller andet sted. Ved I, hvad vi gør i stedet for? Der var en cave herovre på den anden side. Kan I huske, vi så en cave sidst? Det kan jeg i hvert fald. Åh, oh, flot. Sådan her. Sådan her. Vi hopper over til den der cave, fordi det tror jeg nemlig er meget bedre. Så skal vi ikke bruge tid og ressourcer på at mine. Jeg ved godt, jeg burde lige stoppe videoen her og sige, at jeg vender tilbage om et øjeblik. Men, oh, nu hopper jeg altså lige. Ah, goddammit, hvor er der mange blade her i junglen. Det er helt åndssvagt. Jeg tror hurtigt, jeg kommer til at fortryde, at jeg ikke har valgt en ø eller noget andet. Kunne vi ikke bare lige få lov til at komme op et eller andet sted her? Det der op, det var vores mine. Okay, glem det. Den der cave der, den er over på den anden side af bjerget over et eller andet sted. Og skelet, mand. Det magter ikke det her. Skelet? Nej, skelet. Øj, det, prøv at høre, det vrimler bare med ting dernede. Kunne det ikke dø sådan? Hvor kom de fra? Hvor kom han fra? Kom han derop fra? Hvordan kunne han komme derop fra? Altså, gulerødder. Hvorfor smider han gulerødder? Okay, sådan her. Vi skal lige hurtigt have plantet nogle fakler her. Dude. Seriøst, hvorfor kom han derop fra? Var det ikke hernede, at vi... Gud, det var da hernede, vi fandt den der... det var da hernede, vi fandt den der specielle... Hvad hedder den? Hvad hedder den der ting, vi fandt hernede? Der, hvor man kunne gå ned i en dungeon eller sådan noget. Var det heroppe måske? Ej, det var det samme sted her. Simpelthen er dem blevet gravet til, eller hvad? Det gjorde jeg da ikke. Det gjorde jeg jo ikke. Jeg gravede den jo ikke til. Vent lidt, der er et eller andet galt her. Der er et eller andet fuldstændig galt her. Har der været nogen hernede? Eller der måske slet ikke hernede? Nå, whatever. Det er også lige meget. Det var ikke det, vi skulle. Serrano, vi skal grave. Prøv at se her. Jeg skal lige prøve at tænke mig om, hvad vej vi skal grave. Det her, det var ud igennem bjerget. Den her vej her. Så gør vi lige sådan her. Bum. Der var kul deroppe. Perfekt. Vi kan godt bruge. Så kan de sætte en fakkel hernede også. Så kan I nemlig også se noget. Sådan der. Og så kommer der ikke nogen slemme dyr hernede. Sådan her. Sådan her. Desværre kan vi ikke gøre det her med kul. Det kunne ellers være super nice, hvis vi kunne det. Men det kan vi ikke. Sådan fungerer det desværre ikke. Hvis vi nu kunne mine kul på den der måde også, så ville det være mega nemt. Sådan her. Og mere af det her. Vi skal bruge en masse af det her kul her. Det er super, super fedt det her. Jeg håber lige, at jeg kan finde noget jern. Fordi lige så snart, at vi får noget jern, helst masser af det, så kan vi altså begynde at lave nogle spande. Vi skal i hvert fald bruge en spand som minimum. Så skal jeg bare rende op og ned af bjerget et par gange. Det er ikke så fedt. Det er ikke så fedt. Men det er altså ikke noget at gøre ved. Det kunne være rigtig fedt, hvis vi kunne finde, så vi kunne lave 2-3 spande. I hvert fald. Men det kan vi nok ikke. Lige pas på, at jeg ikke falder ned her. Jeg miner lige alt det her kul her, så ser jeg, om jeg ikke kan finde noget jern. Og jeg skal også lige se, om jeg ikke kan finde den dungeon, vi fandt sidst. Det kunne altså være super nice, hvis jeg lige kunne finde den. Så jeg er tilbage hos jer lige om et øjeblik. Så er jeg tilbage igen. Og det er lidt skidt det her, venner. Det er mega skidt. Blood Moon is Rising stod der. Vi er så meget doomed. Det eneste, jeg kan håbe på nu, det er, at vi kan komme over i nærheden af vores base, inden den står helt op. Hvor pokker blev den nu af? Goddammit, jeg lød rimelig langt væk fra basen. Og det er lidt skidt. Specielt nu, når det er blot nu. der var vi heldige. Så render så parkour, det er ikke særlig godt. Derop er vores base. Det er lidt skidt det her. Jeg synes, det er mega skidt faktisk. Jeg havde håbet lidt, at vi kunne undgå det der Blood Moon. Det kunne vi så ikke. Jeg har lige sagt, at det var super, super godt. Nej, at det ikke var Blood Moon. Men det skete så ikke. Kan vi hænge her? Blood Moon. Blood Moon, here I come. Okay, whatever. Det var der sker. Det er simpelthen, hvad der sker. Men, nej. Så rammer. Okay. Vi skal op her. Vi skulle have op blandt andet her. Sådan her. Kan vi overhovedet gøre noget ved det her Blood Moon? Vi kan ikke. Jeg ved, vi ikke kan sove. Vi kan overhovedet ikke sove under Blood Moon. Og jeg ved bare, det kommer til at vrimle med mobs lige om lidt. Det, der måske er mest safe, det er at stå her, tænker jeg. Jeg er ikke sikker. Men de der mobs, de spawner bare yber alles. Skal vi prøve at se, om vi kan komme op i nærheden af basen? Hvad vej skal vi op her, Serrano? Tænke. Vi skal nok herover af, måske. Det er noget med mobs, de spawner rigtig tæt på players, når det er Blood Moon. Og det er lidt skidt. Jeg ved ikke, I kan næsten... hvor ser det fedt ud i øvrigt. I kan næsten fornemme, at jeg måske er en lille smule... goddammit, prøv at se. Der var allerede et skelet lige her. Det er skidt det her. Jeg kan allerede fornemme, at jeg hader det her. Kan I ikke det? Jeg kan i hvert fald sagtens fornemme, at jeg hader det. Nu regner det også. Tak skal du have,
Minecraft. Tusind tak, Minecraft. Lige hvad jeg havde brug for her. Så ja, vi prøver. Prøv at se, om vi kan komme herop. Jeg ved ikke, om de spawner herop. Jeg tror ikke, at der spawner ting heroppe, når der er så meget lys her. Jeg håber ikke, at de spawner herop. Prøv at se, vi kan ikke sove. Vi kan ikke sove, når der er blot moon. Det er godt nok trist. Hvor lang tid var sådan en nat her? Jeg aner det ikke. Jeg aner ikke, hvor lang tid sådan en nat den var. Jeg tror umiddelbart, at det her op, det er et okay safe spot. Nå, vi kan da prøve at se, om vi kan arbejde lidt videre på basen. Jeg fandt altså en del kul. Og jeg har en del cobblestone. Alt det her kan vi også lige smide ind her. Til det forlag, vi dør, så er der ikke nogen grund til, at vi står med det. Sværdet skal vi nok lige bruge, tænker jeg, ikke? Sådan her. Kan vi ikke bare lige have tre stykker kød ud og et ben her? Det ser fedt ud, det her Blood Moon. Men var det bare ikke særlig fedt? Jeg har tænkt på, at vi skulle bruge Jungle Wood til siderne. Men jeg er lidt i tvivl om, vi måske lige skulle tage det her Willow Wood og sætte rundt her. Altså en blok længere ud. Det tror jeg, vi gør. Sådan her. Det gør vi med Willow Wood, fordi det bliver nok det pæneste, når vi nu er i gang med det her. Også nedefra, når man ser den her basen nedefra. Så tror jeg altså også, at det her det kommer til at give meget mere mening, end hvis vi havde brugt Jungle Wood for eksempel. Sådan her. Sådan her. Så er nu. Det ser super nice ud. Jeg skal lige have lavet den en længere den her vej også. Så ja, minuset ved det her Blood Moon, altså lige heroppe, der står vi jo sådan set okay. Men minuset ved det her, ikke, det er, at lige så snart at Blood Moon er overstået, og det så bliver dag igen, så lover jeg, der står mobs overalt dernede. Kunne jeg godt forestille mig i hvert fald. Der er et skelet der. Fedt. Nej, og der er en creeper nedunder. Kan de spawne oven på træerne på det se i månen? Christ, mand. Det skal jeg altså lige have et screenshot af det her. Jeg bliver simpelthen nødt til at have et screenshot af det her. Blood Moon. Jeg hader Blood Moon. Jeg hader allerede Blood Moon. Vi har ikke rigtig set særlig meget til den endnu. Men Blood Moon. Christ. Okay. Jamen altså. Okay. Vi skal lige prøve at se her. Hvad stod der hernede? Skeletter og creeper og jeg ved ikke hvad. Jeg håber altså ikke, de kan spawne herover. Jeg håber virkelig ikke, de kan spawne heroppe på basen. Hvis vi nu holder os herindenfor, så tror jeg, vi er safe. Jeg ved ikke, om de kan spawne oven på træerne der. Det burde de næsten ikke kunne, vel? Så skal det være, fordi de kan gå herop. Men det tror jeg ikke, de kan. Jeg mener nemlig ikke, at man kan gå helt heroppe nedefra. Nogle steder overhovedet. Det finder vi ud af. Det finder vi lige pludselig ud af. Ingen grund til at tage glæderne på forskud her. Fjern lige det her. Jeg beklager, at det er mørkt. Det kan jeg ikke gøre noget som helst ved. Det er Blood Moon, og det er skidt. Det var også skidt. Det er Blood Moon, og det er skidt. Og ja, skidt med det. Vi skal nok overleve. Og hvis vi ikke gør, så er det godt nok bare ærgerligt. Og vi bliver næsten nødt til at tage den en længere her, når jeg nu er begyndt på det her. Sådan her. Jeg håber, I kan se ideen i det her, fordi det kan jeg altså godt. Det er måske også lidt svært for jer. Sådan her. Jeg bygger lige lidt videre her, der og der. Yes, prøv at se her. Så skal vi lige herover. Vi kan plante nogle flere fakler, tror jeg. Så skal vi lige plante en der også. Man kan næsten ikke se noget. Det er altså skidt, det her. Så skal vi have noget jungle mode. Jeg tror, vi bruger jungle mode. Det har vi altså også masser af. Så der skal bare lige være en høj til at starte med hele vejen rundt her. Nu ved jeg godt, det her, I kan overhovedet ikke se, hvad det er for noget træ, det her. Men jeg ved altså, det er jungle mode. Vi skal lige have den der økse. Vi havde en økse et eller andet sted. Havde ikke det? Så er der. Der. Det var ikke dem. Det var jo ikke en økse. Sådan der. Så kan vi fælde det her ene stykke her. Den her. Yes, sir. Perfekt. Så er der styr på det. Jungle wood. Se, hvis vi sætter den her hele vejen rundt her, så er det meningen, at jeg lige skal have smeltet noget glas på et tidspunkt. Jeg vil lige vente til, at jeg har nok, kul, fordi jeg gider altså ikke at bruge alt mit kul på at stå og smelte glas. Så indtil videre, så bygger vi bare lige sådan her. Så må vi laver bare nogle huller, der hvor der skal være vinduer, uden at sætte vinduer i. Det håber jeg giver okay mening. Det gør det i hvert fald for mig. Jungle wood. Sådan der. Sådan. Ups, ikke der. Sådan her. Det her, det skal nok blive rigtig, rigtig godt, tror jeg. Det bliver en super awesome base der. Det håber jeg i hvert fald gør. Hvad gør vi her? Vi skulle helst heller ikke have fældet for meget af det her. Sådan her. Giver det mening, det her? Er der tre indenunder der? Ja, det er der nok. Det er der nok. Så nu skulle vi jo faktisk have haft Willow Wood til det sidste i overvandet. Det tager vi bare lige. Vi har masser af Willow Wood. Sådan der. Vi skal nok ikke have mere end det her. Willow. Kan vi lige fælde dem her? Jeg ser det, jeg siger. Så forsvinder de der. Jeg forstår ikke.
Jeg ved ikke, hvor meget vi tør fælde af de her, hvad hedder det, blade? De hedder blade. Flot, så jeg ved ikke, hvor meget vi kan fælde af dem, uden at det påvirker noget som helst. Jeg tror, at det her det kommer til at passe med den anden side. Sådan her. Fordi det skal jo helst ikke forsvinde bladene, så går ideen jo ligesom væk. Så, sådan der. Det her, det bliver godt. Det bliver super awesome. Sådan her, så er det meningen, at vi lige skal gå de ud på ydersiden begge to. Det gør de. Okay, det er lidt asymmetrisk det her, er det ikke det? Det går nok. Jeg tror, vi fælder den her. Og sætter en jungle wood. Giver det mening? Og så fælder vi den her over også. Hov. Den her, og sætter en jungle wood. Giver det mening? Det giver ok mening. Se, så er det meningen, at jeg vil have, at de her hjørner her, de skal altså være i almindelig træ, så vi skal ned og fælde. Jeg tror, det er løgn. Vi skal ned og fælde jungle wood. Og det gør vi ikke lige nu. Ikke midt under Blood Moon. Det er simpelthen ikke, det er ikke særlig optimalt. Vi kan i hvert fald lige få smeltet. Prøv at se, lad os sætte det her jern over. Jeg ved godt, det kan særlig meget. Jeg har altså ikke fundet noget mere jern endnu. Og så lad os lige se, om vi ikke kan få styr på det her inventory gøjl her. Vi havde vist Coco Beans, havde vi også hernede. Sådan der. Og hvad havde vi mere heroppe? Dem her havde vi også deroppe. Sådan der. Seeds har vi masser af. Vi skal sådan set, vi mangler bare lidt vand egentlig. Og det er lidt skidt, fordi vi kunne rigtig godt have brugt noget vand til vores lille have herovre. Er Blood Moon ved at være over? Den er på vej ned. Hej hej, Blood Moon. Hyggeligt at se dig. Eller også var det ikke. Goddammit, der er mange creeper dernede. Der skal jeg altså ikke ned. Hvad så herovre? En ocelot. Tager du pis på mig, ocelot? Var det den, der var nede i vores det lille hul, der var hernede? Vi skal så meget ned og fiske også. Jeg vil have en kat. Men så længe der er en ocelot, så holder den jo faktisk creeper væk. Det er jo en udmærket ting. Der får det over os. Jeg kan godt tænke mig, hvad det er, der står dernede. Lige der. Er det et skelet? Jeg tror faktisk, det er. Jeg tror, det dernede det er et skelet. Vi kan ikke fiske herfra, vel? Vi får højt op, ikke? Desværre. Jeg skal lige prøve at se, om vi ikke kan. Nå, vi skal jo ned og fælde et træ. Der er edderkopper, og der er skeletter. Og lige hvad det her angår, der bor vi altså lidt et skidt sted, fordi vi er inde i en skov. Så okay, seriøst, der er to ocelots. Ej, det er en joke, mand. Det er simpelthen en joke. To ocelots lige nede foran basen, og vi kan ikke gøre noget som helst ved det. Så længe at nu er det så ikke Blood Moon mere. Ah, mand. Skeletter. Der er en ocelot mere? Holy shit. Det var da vildt, mand. Hvor er den der fishing stang? Lad os lige spise noget mad her. Sådan her. Styr på det. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme ned. I hvert fald et eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvor er det, vi kan komme ned. Sådan nogenlunde safe. Var det herover, jeg kunne hoppe? Kan jeg hoppe derover? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan hoppe over det træ. Det skal vi heller ikke. Vi skal lige have fældet et. Vi skal lige have fældet et træ mere et eller andet sted. Der skal nok ikke lægge ned. Okay, det er den her side herovre. Der kan vi nemlig godt komme rimelig langt. Prøv at se her. Vi kan hoppe herop. Whoopty. Whoopty, whoopty. Og så er det bare lige spørgsmålet, hvilket træ vi skal fælde. Au, det var ikke så godt. Jeg tror, det var et skelet. Var der ikke det hernede? Var der et skelet hernede? Der er en ocelot mere. Det var da fuldstændig sindssygt. Hvordan kommer der? Hvorfor spawner der så mange ocelots? Åh, creeper. Nej. Det er lidt skidt. Vi er lidt fanget heroppe, ikke? Vi er en lille smule fanget. Til gengæld tror jeg altså ikke, de kan komme op. Det gør jo sådan set ikke noget. Så jeg kan godt hoppe derovre. Derovre kan jeg godt hoppe og overleve. Ups, der står et skelet og skyder på os dernede. Nej. Lad være. Ikke skyde herop. Okay. Det glemmer vi lige til at starte med. Jeg har ikke nogen hele. Jeg har noget helt træ herinde. Noget som ikke er. Det har jeg ikke. Jeg har brugt det hele. Goddammit. Så nu. Vi vil selvfølgelig plante et træ her. Men det giver ikke rigtig nogen mening. Det giver slet ikke nogen mening. Jeg har ingen idé, om jeg kan hoppe derovre, kan jeg da? Prøv at se, så kunne jeg faktisk kravle hele vejen ned ad det der træ der. Det er super, super højt, det der træ. Det er mega højt. Hvad gør vi her? Hvad gør vi her, Serrano? Det er også lidt skidt, vi ikke har noget. Vi har ikke noget armor overhovedet. Vi har bare vores læder støvler.
Og det er altså ikke særlig meget. Ej, der er bare så mange ocelotter hernede. Det er jo sindssygt, mand. Lad os komme væk fra basen her. Lad os komme langt væk fra basen. Sådan så, at den ikke bliver sprunget i luften af creeper og alt muligt mærkeligt. Så vi skal simpelthen ikke komme herned. Der er et træ hernede. Ups. Kan fælde det her træ her? Vi skal bare have noget. Vi skal bare have noget jungle wood. Sådan set. Det er det eneste. Det er det eneste, så er der. Hov. Der. Det der. Det her træ her. Så vi kan fælde det. Ja, det kunne vi godt. Fik vi noget jungle wood? Ja, det gjorde vi. Ikke særlig meget. Vi fik 7. Det var altså ikke særlig meget. Vi fjerner det der. Sådan her. Hov. 7 stykker træ. Det var ikke særlig meget. Er der mere? Er der nogen? Og det er oak wood. Det gider vi ikke. Vi skal have jungle wood. Det skal passe med det andet. Vi skal heller ikke fælde de træer, jeg skal bruge for at komme op, vel? Sådan her. Der er ikke nogen creeper. Prøv at se, det er også ret svært at se creeper, når man er herinde i, i junglen, fordi de har jo næsten samme farve som, som træerne her. Det er altså lidt skidt. Det er også oak. Vi skal ikke have oak wood. Oak wood, det er bare for almindeligt. Det skal vi altså ikke bruge. Så jeg skal prøve at se, om vi kan fiske herop. Lige prøve at se, om vi kan fange et par fisk, fordi det skulle altså være rigtig sjovt, hvis vi også kunne få en kat. Jeg ved, at møjsen også gerne vil have haft en kat. Jeg er faktisk ikke sikker på, om man har fået en endnu. Det har jeg ikke set. Det må vi lige se på et tidspunkt. Kom så. Fiskepasser. Er der ikke nogen fisk her? Bare en lille bit fisk? Bare en lille bit svin? Kom nu. Okay, seriøst. Kom nu. Jeg har ingen tålmodighed til det her fiskeri. Nå, prøv at se der. Nu kommer den. Nu kommer den. Ja, yeah, vi fangede. Hvad fangede vi her? Sådan en der og en fisk. Okay, vi prøver lige her igen. Vi prøver. Vi skal også lige holde øje med creeper og sådan noget. Vi prøver lige igen her. Så. Kan du en fisk mere? Ja. Ja, ja. Det bobler her. Der er garanteret fisk. Jeg kan tænke mig, at vi lige, bare lige vi prøver to forsøg på sådan en ocelot. Det kunne være super fint. Tænker jeg. Hvis så lige kunne være rigtig heldige. Ligesom sidste sæson. Der fangede vi en fisk med det samme. Så nu har vi altså to fisk. Hvad var det, der sagde sådan? Var der ikke noget, der sagde noget? Jeg synes, der var et eller andet mærkeligt lyd. Okay, lad os prøve at se, om vi kan komme op og se, om vi kan finde en ocelot. En ocelot. Ocelot. Hvor har de henne? Der var nogen helt op ved basen, ikke? Men der har jeg altså ikke sådan særlig meget lyst til at gå helt op lige nu. Fordi der var også... Upsi, flot så var der. Der var masser af... creeper. Åh, oh, nå. No. Man kan selvfølgelig ikke hoppe den vej, eller okay, der er masser af creeper og alt muligt oppe ved basen. Så det tænker jeg lidt er et skidt sted at være lige nu. Kan vi ikke komme op her? Vi kan da gøre, så vi kommer op i hvert fald sådan her. Så graver vi bare lige. Så graver vi bare lidt. Og vi har ikke noget... Vi har ikke noget skål med. Fedt. Sådan her. Så skal vi også lige holde øje med de der ocelots, fordi de stikker af. Hvis de hører mig, så stikker de af. Og jeg buller bare igennem skoven her, så selvfølgelig hører de mig. Selvfølgelig hørte der så andre. Hvad havde du regnet med? Jeg havde faktisk regnet med, at de ikke hørte mig. Stille og roligt. Det mest irriterende, vi kan møde lige nu, det er en creeper. Okay, hvor pokker kom vi op til basen henne? Var det ikke her et eller andet sted? Jeg tror, det var her. Jeg tror, det var her. Jeg tror, vi er på rette vej. Prøv at se her. Jeg tror, vi er på rette vej. Ja, det er vi. Og nu er de væk. Nu er alle ocelots væk. Hvorfor er jeg så heldig? Hvorfor er jeg så mega heldig? Kan vi ikke være heldige, at vi kan se en heroppefra? Det kan vi ikke engang. Vi kan ikke engang se en ocelot heroppefra. Der var creeper over på den side. Jeg kan vide, om der ikke står den der ocelot herover også. Var der ikke en herover? Jeg synes, der var en. Et eller andet sted herover. Skal man have så fejl, eller hvad? Der var der en på den her side også. Jeg synes, der var en på den her side også. Men nej, det er der ikke nu. Der er ikke nogen, der ser andre, han skal bruge nogen. Det var der altså før. Upsi. Og jeg skal lige huske, der er lava hernede under. Det er altså også lidt skidt. Hvis det begynder at brænde, så ligger vores base altså en lille smule dårligt. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan ikke se det der ocelots lige nu. De var der lige før. Nu er de selvfølgelig over alle bjerge. Der får der noget... Okay. Åh, der er langt ned der. Okay, skib med det. Ved I hvad? Drop det. Nu skal jeg lige prøve at vise jer det, jeg mente med til basen deroppe med kanterne eller hjørnerne. Ups, hvis jeg bare kunne lade være med at sidde fast her. Kan vi ikke komme op her? Jo, det kan vi godt. Sådan her. Nu skal I prøve at se her. Ved hjørnerne her, ved alle hjørnerne her, der skal der altså være almindeligt træ. Nu har jeg godt kun 15 stykker jungle wood. Prøv at se her. Det skal være 1,
to, bliver det ikke tre højt nu? 1, 2, 3. Jo, det gør. Super. Og det skal, sådan skal det være i alle hjørnerne her. 1, 2, 3. Sådan der. Jeg ved ikke engang, jeg ved ikke, om jeg har nok her. Jeg håber, jeg har nok her. 2, 3. Nej, det har jeg nok ikke. Det har jeg nok ikke. Så må vi altså ud og skaffe noget mere. Vi bor gudskelov i junglen, så det burde altså være temmelig nemt at finde noget heroppe. 5 stykker. Og det er måske lige før, vi har nok alligevel. Nej, der har vi så ikke. Vi har ikke nok ud til vores... herude til. Men det er sådan set også lige meget, fordi det herude, det skal bare være åbent. Der skal vi have sat noget glas i og sådan noget. Det bliver super, super fedt. Men ved det her, det bliver sådan her. Så skal jeg have lavet noget tag, og jeg skal have lavet tag ud af... Jeg har faktisk tænkt mig lidt, at det skulle være willow wood. Ellers så skal vi ud og se, om vi kan finde noget andet. Der ligger altså... Der ligger nogle... hvor er det? Den der vej der, ligger der noget endnu mere spændende. Jeg synes stadigvæk, jeg bliver med at høre en masse ting her. Der ligger en masse spændende ting den vej ud af også. Så der kan vi altså prøve at smutte ud af i næste episode. Men anyways, det var alt, hvad jeg havde at vise for den her gang fra Rynkebo-serveren. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og så håber, I gider at kigge med næste gang, når jeg vender tilbage her på den her mega awesome server. Og jeg synes, det er super, super hyggeligt at lave det her Rynkebo-afsnit til jer. Og der kommer meget mere. Og ved I hvad? Jeg har også tænkt mig en livestream ud af det. Men tak for nu, og på gensyn næste gang. Vi ses. Hej hej.